Lad os komme i gang, venner. Ja. Jeg er klar. Okay. Venner. Hå? Sportakus har givet mig sportsskotter, så jeg har masser af energi til at lære noget nyt i dag. Og hvor cool. Jeg er vild med matematik, det er noget af det svære. Jeg kan bedst lide grammatik, for det er sjovt at lære. Vi bliver rigtig kloge snart, hvor svært kan det være? Hurra for skolen. Jeg kan lide historie og at høre om oldfund. Jeg er pjattet med musik, det er sjovt at slå på trum, bum. Hver dag lærer vi en masse ting om jorden.